Vi udviklede en serie på 4 produkter, som har til formål at afhjælpe problematisk hud. Jeg har selv født en søn, som havde voldsom allergi, og som mor der bliver man utrolig nervøs, når man kigger på sit lille barn og ser, at der er store plamager på albuer og ved knæer. Og jeg gik i gang med at finde ud af, hvad søren skal jeg gøre for de her ting til at gå væk. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ud og købte en del produkter og satte mig ind i, hvad skal der til for at få det her til at gå væk. Og jeg blev endnu mere bekymret, da jeg fandt ud af, at mange af de økologiske produkter faktisk er fyldt med stoffer, som ikke er særlig gode for en følsom barnehud. Derfor gik jeg i gang med selv at producere nogle produkter, som havde til det formål, at jeg vil gerne have, at de skulle være økologiske. De måtte ikke indeholde parabener, der kunne give problemer senere hen. Så i samarbejde med nogle eksperter gik jeg i gang med at få fremstillet en serie til små babyer. Som mor vil man jo gerne gøre det bedste for sine børn.